Hvad så, drenge og piger? Velkommen til den her video. Det her er drenge versus piger part 2. Så håber jeg, vi kunne lide den her video. Og det er den første video med Buzzcut. Skriv noget i kommentaren, hvis jeg skal blive ved med at have Buzzcut. Og det skal blive indtil den, så adios, amigos, let's go into it! Den i fucking shoppecenteret. Ej, piger skal ikke have den der blush. Altså sådan, man virkelig går. Jeg har hørt dem på inde på TikTok. Altså sådan, den skulle være fucking god for huden. Den skulle sådan være helt shine like a diamond. Shine like a diamond. Beautiful. Jeg til vil gerne have den der, hvad nu fuck det hedder, læbestift. Den er sådan fucking pæn. Og jeg prøver lige den på. Ej, oh my god, den der læbestift passer så godt til mig. Du ligner Joker nok, på grund af, du er en joke. Fuck you! Så ligner jeg din mor. Hvis jeg ligner Joker, ligner jeg. Så skal vi ud og shoppe noget. Så jeg lægger i aften, hva'? Jeg tror, jeg skal ændre deodorant, jeg skal sådan parfume. Det koster sådan 500 kroner. Nej. Faktisk mindre end min mors. Det er sådan 100 kroner. Godt, nu er vi færdige, så jeg har betalt lige for det. Jeg skal ikke gerne på Kevin, piger. Ja, altså, husk nu, der er ingen drenge, der må være i den her Snapchat-gruppe. Det er jo kun for piger. Vi er bare så slave på grund af, at vi har Snapchat. Ja, piger, altså, I er sådan slet ikke seje. Det er sådan virkelig ikke sejt. Jeg spiller bare lige her på min iPad. Skal du adopteres, lille en? Skal du adopteres? Jeg er lige ved at få fucking... Kom nu. Fucking lorte. Fy for fucking. Han camper. Fucking camper. Jeg var